Okay, ja, sådan der. Men I, Anna, vi skal lige have dig lidt med i billedet. Ja, tak. Ja, sådan der. Nu kan man se jer. Godt. Okay, skal vi så starte med bare alle de her hejer? Vi kan alle de der, hvor vi hejer ikke. Okay, vi gør så fint. Just saying, den filmer. Okay. Hej RG. Hej. Vi er lige nu i Indien på vores studietur her i anden del. Det er også fra Annex, der kommer med en lille hilsen. Vi er 3 dage inde i vores studietur. Vi har været ude at besøge en skole, og vi har været ude at købe traditionelle klædedragter her i Indien, og allerede virkelig mødt meget kultur. Ja, lige nu sidder vi i en stor have, som ligger ved Tata Motors, som er en af de største bilfabrikanter i Indien. Så det har allerede været en sindssygt stor oplevelse. Derudover vejret er skønt, sammenholdet er fedt, og vi er på den anden side af jorden, og det er så fedt. Ja, og det er egentlig bare super sjovt at få lov at opleve verden som globale elev på vores skole. Ja. Så vi vil egentlig bare hej og farvel. Kan I sige hej? Kan I sige hej til RG, venner?